dybere, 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 dybere. Og balancen helt ned og selv. Har balancen helt ned og selv. Rigtig godt, rigtig godt. Står bare der fra side til side, går dybere ned. Og stadig balancen, går dybere, dybere. Tag dig tilbage på træ. Så når du hører den her lyd med de åbne øjne, den er frisk, klar og tydelig. Og man næsten ikke kunne holde lille grin tilbage, for det var da fuldstændig fjollet, man kunne gå ned så stærkt, men det var, ej, hvor var det fedt. 1, 2, 3.